Jeg har altså allerede kursusbeviset i hånden. DGI løbe, certificeret løbetræner på halv og hele maraton. Christine og jeg er hoppet ind i DGI for at blive certificeret løbetræner. Vi har jo kun 1, 2 og 3, og i dag skal vi have så have specialet. Vi sidder lige herinde. Halv og hele maraton. Er vi alle sammen med på det? Ting, vi har arbejdet med på basis 1, 2 og 3. Så har vi været igennem første opgaver. Det var at tage det her papir, som I kan se, med spørgsmål fra de andre kurser 1, 2 og 3. Og så gennemgå den med en marker, så det er sådan lidt en opsummering, og der er altså nogle af dem, de er ret svære, så der måtte man lige bruge nettet, og det måtte man heldigvis gerne. Så nu har vi en gennemgang. Nu skal vi en tur ud i køkkenet og lave nogle øvelser. Jeg ved ikke lige hvilken, så det får vi ud af. Jeg lænder kroppen fremover, så står vi sådan og sprækker det bagerste ben helt ud, så det er helt op, spænder i baller og går. Og for at det bliver træning, så læner man sig en lille smule frem og belaster sig på forfod, altså på tæerne, og så lidt tilbage på hælen, ind mod midten og ud til siden. Prøv at så se, hvor meget der sidder i jakken. Knæet står og kører frem og tilbage. Så ja, lidt højere op, spænd i ballerne. Sådan, det er kåre. Lige med armene, de kan flyve arme her, ikke? Ja, det står bare sidre knæet. Ja, det sidrer simpelthen. Så er det simpelthen blevet tid til frokost. Der er juice og en lille sandwich nede for det kalorie der, som vi har spist fra. Men to gange vi har været nede, Christine, så det... Nu vil vi sætte os og nyde frokosten. Vi har lært, Allan har lært os ret meget indtil videre, også vendt nogle ting lidt på hovedet og sådan lidt, men man bliver da klogere og klogere. Og et fint overblik, hvor DGI de holder til henne. Også på Fyn. Der er sgu meget DGI overalt. Så nu har vi spist frokost, og så er planen ellers bare at gå i gang igen. Som med alt sådan noget løbetræner, uddannelse, kurser og alt sådan noget, så er der jo selvfølgelig mange holdninger og personlige erfaringer i det, så man skal selvfølgelig også gøre sin egne, men Allan han har mange gode punkter, og det er helt klart noget, som både Christine og jeg, vi vil tage med ind i både vores egen træning, men også i andres træninger, folk vi træner. Så det er kun godt. Det er i hvert fald sjovt at være her. Jeg kan ikke filme så meget. Jeg prøver, men det bliver sådan noget i pauserne. Vi har ikke haft så mange opgaver nu, men lige om lidt, så skal vi til at lægge et løbeprogram, fordi det er selvfølgelig den bedste måde, man får erfaring med det. Det er noget hands-on, simpelthen. Jeg ligger og tænker negativt. Ej, Pernille, fuck mig nu, der er kun 8 km hen til det lorte kamelbjerg med modvind. Så kigger hun lige så godt på mig. Hvordan har du det lige nu, Allan? Jeg har det rigtig godt. Vi skal så ikke tale, når vi kommer derhen. Det er jo sgu egentlig rigtig ret i. Og jeg tror, at specielt når vi snakker her overbelastningsskade, så er det fordi vores væv har en tærskelværdi. Det vil sige, at vævet det er i den her situation, det kan tåle så meget belastning. Hvis vi lægger mere belastning på, så går det stykke. Så har vi været endnu mere igennem træningsplanlægning, hvordan man får lagt de bedste planer frem mod halvmaraton og maraton. Så det er altid godt med ny viden, og så har vi spist en masse kager og alt sådan noget. Det er super spændende, men der er også meget, der lige skal tages ind og processeres. Og der er også blevet skrevet en del noter og sådan noget, så nu er det jo bare hjem og vurdere, om noget af det skal implementeres, og hvis det skal, hvordan på bedste vis og sådan noget. Jeg tænker ikke, at man skal ikke følge én bestemt løbefilosofi. Altså, jeg kan godt lide, at man sætter sit eget præg, og at man har flere forskellige, og så tager man ligesom de elementer, der sådan giver mening. For eksempel har jeg taget lidt fra Hickman, så nu tager jeg jo lidt for Allans, og så det er lidt for Jack Daniels. Så der er sådan lidt af det hele i forhold til, hvilke elementer jeg synes virker. Og det er jo elementer, jeg selv prøver i min egen træning, så jeg kunne aldrig finde på at give noget til nogen, jeg ikke selv havde testet. Det er jo også meget godt. Det er altid godt at prøve det på sig selv. Sådan en lille forsøgskanin, og så tænke, var det godt, eller var det dårligt? Men nu kan jeg høre, nu starter de derinde igen, så jeg hopper lige tilbage. Nu er vi på vej hen til en eller anden park, hvor vi skal lave noget dynamisk træning og se, hvordan man kan planlægge sådan en træning, det får med henblik på at have en i løbeklubben. Men det er også meget godt at have det element med. Så
Så er vi kommet over parken, og det er jo her, vi skal lave øvelserne. Så det er dejligt at lave noget aktivt. Det er også en god måde at lære det på, i hvert fald for mig. Imellem dine ben. Højre arm. Dermed, du tager det med venstre og højre. Og så er det nye øvelse, vi laver her. Der er selvfølgelig en vandpost, så den skal vi lige smage lidt på. Kommentere det, vi oplever lige om lidt. Vi siger det okay, der er kommentarer, hvor vi siger. Jeg forstod dig i fødselen, men jeg forstod ikke, hvor vi skulle vise jer. Nej. Fordi nu viser jeg den første øvelse. Yeah. And what you're going to see now is extremely beautiful. Of course. It's a running in poetry. A work it's of art. It's ballet in the forest. And then in a very short moment, we will see something different. So enjoy it. It's okay to clap and everything, because it's so freaking beautiful. So I just show you the first. And I'm sure you can do it, because you have a little bit of practice. Så er vi kommet hjem til mor Peter, og Holger er selvfølgelig også. Selvfølgelig, det er ikke selvfølgelig. Det er min mors gamle arbejdskollega. Så jeg tænker, at vi runder videoen af. Det er ristaflen, vi skal have, som vi kan se her. Der er alt klart. Så tusind tak, fordi I så med. Nu er jeg endelig certificeret løbetræner. Man kan sige, der er jo mange ting til det. Nu er vi certificeret DGI-løbetræner. Det kan man først kalde sig, når man har taget overbygning. Vi har jo basis 1, 2, 3, så Christine jo har jo gået og sagt, at vi er løbetræner, fordi det vil man være andre steder. Der er kun 3 moduler nemlig. Så uanset hvad, så tusind tak, fordi du så med. Husk at like videoen, subscribe til kanalen, så ses vi i næste video. Hej.